Hej hej, velkommen til elektroniktest. Det er Donny her, og i dag skal vi kigge på et Syxel-produkt, eller Syxel-produkt. Og det er sådan en wireless extender AC750. Og det er egentlig bare, sådan kort sagt, det den gør, det er, at du sætter den i stikkontakten, og enten så logger du den på trådløst på din router, eller også så sætter du et Ethernet-stik i. Og det den så gør, det er bare, at den forlænger det trådløse signal ud i hele huset. Eller i en større, hvad skal man sige, ja, i en større range end din router normalt kan. Hvis den har lidt svært ved at dække hele huset, så kan man altså sætte sådan en her på med stor fordel. Så lad os da prøve at få åbnet den her. Det er en helt ny model, som Syxel lige er kommet ud med her. Så lad os prøve at få den åbnet. Sådan. Så har vi det hele. Der er en det er en quick start guide og en user guide, der er på den CD her. Der er et forholdsvis kort Ethernet kabel med. Der er så en opsætningsguide også her, hvordan man kan sætte den op. Og hvad står der her? Så har vi jo så selve enheden, som jo er den, der er smart, eller hvad man skal sige. Og det er jo bare sådan en lille boks her, der bare sidder ind i væggen faktisk. Og så er der lidt dioder her foran på den, og så sidder der en knap herop, og der sidder en her, man vil have den til at køre som access point. Skal jeg lige holde den op som access point eller som repeater. Og hvad har vi her? Så har vi sådan en lille nøgle her. Der står der switch sticker. Kan vide hvad den her den er til. Den lille nøgle her. Det ved jeg faktisk ikke hvad den er til, den her lille nøgle her der følger med. Det kunne være lige skulle se om jeg kunne finde det her i brugsvejledningen. Jeg synes det er ikke sådan lige umiddelbart, at der er vist noget om, hvordan man bruger den. Det er der ikke vist noget om, så det er måske bare sådan en dims, der er med. Jeg kan ikke lige helt se, hvorfor den skulle sidde der, men det finder jeg jo nok ud af en dag. Der er en tænd-sluk-knap her ovenpå, så man også kan tænde og slukke for den, hvis man har brug for det. Umiddelbart så vil sådan en her jo bare stå og køre hele tiden. Nede i bunden hernede, der har vi så login info. Og som mange andre, så begynder de at bruge DNS-adresser, man kan logge på. I stedet for, at det skal være en IP-adresse. Så der skriver man bare http://syxel-setup. Og så skal man gerne komme direkte ind på den her, så passwordet er bare 1, 2, 3, 4. Det vil jeg også foreslå, at man får skiftet til noget andet rimelig hurtigt. Jeg foreslår altid, at man sørger for at sikre sit netværk rigtig godt. Den kører både 2,4 og 5 GHz, så det vil sige, at vi kommer op på de her rimelig høje hastigheder. Vi kan prøve at se, hvad der står på kassen her. Og op til 300 megabit og på 2,4 GHz og 433 megabit på 5 GHz. Så det er sådan rimelig fornuftigt. Så det var lige unboxing af den her lille extender her, og hvis det er sådan, at jeg finder ud af, hvad denne her den er til, så skriver jeg det ind i anmeldelsen, så kan I se det der. Tak fordi I kiggede med. Ha' det godt. Hej.